Jeg er bossen af det engelsk grammatik. Jeg er helt på top med min trick, der er et Apple ting. Tager det altid med mig, når jeg er ude på camping. Ligesom I gør, med at snakke om 2D. Og jeg kan ikke forstå, hvordan I formår ikke at fatte det her alliteration. Træk nu digger fra, hvis kan have sol. Og stop nu med at prøve at tage min stol. Så I kommer bare an, hvis der er nogen, der er altid tør. Selvom jeg aldrig kunne blive så sur, som Maria gør. Og jeg vil faktisk sige noget, som jeg ikke har sagt før. Jeg synes I er de bedste, nu er det væk med det slør. Så tving mig ikke til at stå og sige øv. Jeg vil helst blive stående og relax like an earl. Stressetamin, jeg kan se det er mening. Der er ikke noget du kan gøre for at skifte det. Nå, det er der ikke, lad mig se nu. Der er ikke noget der kunne være mere usandt du. Jeg er lækker, jeg er dygtig, jeg er bedst til dans. Jeg er ung med de unge, jeg er hip til dans. Hvad mere kunne de overhovedet have brug for? Jamen, du er ikke hjem med naturen. Jeg holder hemmeligheden, min mysterium. Med mine anekdoter, kan jeg nemlig styre dem. Drop nu for helvede, det er anekdoter, Lis. Du ved nemlig, jeg er nummer 1 i denne biz. Nej, du har ikke hvad der skal til. Jeg tager vokaler med min afslappethed. Jeg ved nemlig præcis hvordan man skal leve. Klassen er min, du kan hilse og skride. Sæt jer ned og begynd at nyde showet. For jeg har viden nok til at droppe det på flowet. Klassens guru, giv mig et årstal, jeg ved noget. Drop i 7-12 briller, så er det stået. Er der kedet i klassen, skal jeg ikke flip. For jeg er helt sikkert masser af Tom Lear-klip. Så lad du være med at spille smart og sige lort. For du kan ikke imponere mig med din fancy ord. Big Klaus, festen starter nu. Jeg er en gris, jeg er slisk, og jeg ruller uden crew. Kan man have risk, jeg møder som en direktør. Tiden af min bitch styren, som ingen andre gør. Har du et problem, så hold på bøttekæft. Tingene som jeg siger, sådan er det jo let. Jeg har bare brug for en smøg og en lighter. Så jeg er en glad mand, så længe du stikker mig en bajer. Det her, det er det ægte jysk rap. Blandet med alle Fyns, København, så er det fat. Prøv bare at rap den by, hvor jeg kommer fra. En ny stor by, damn jeg er kommet langt. Min hobby er fodbold, men der kunne være noget i at der faktisk var noget andet. For det er min filosofi, at der er flydende og alle har ret. Så lad mig selv at komme af med alt det angst. Jeg integrerer det ved demo til baseret. Tak for dig, råd, bosse, alt det lort her. Så er det, og jeg er jokes til timerne flere. Det dårlige kan desværre ikke lade sig slutte her. Men sådan kan det just det TCC gå. Ikke alle vittigheder kan toppunktet nå. Til det hele i betragtning passer det mig helt fint. Jeg kan nu godt lide at være matematik-geni. Jeg står på toppen af lumpen med min homie Zeus og kigger ned på mine discipler i deres lille bås. Hvis jeg nu bare var som humør, du ved, blind og klog. Kurerede dem, men den er bare så god, den her bog. Det er den bedste slags, aldeles fuld med støv. Næsten lige så godt som planen, når hun går og løb. Og lige på stående Kate lige en tredje sæt. På en anden måde er de bare det bedste af det bedste. De er bare alle sammen så ekstremt intelligent. Jeg ved ikke hvad det skal sige, det som var hende sens. Men nu hvor jeg faktisk ser ikke er humør, må jeg så til at jeg begynder på at træne noget mere. For jeg er lige, men utrolig hurtigt det fix. Og jeg skal nok så til at jeg opnår min dom det sidst. Indtil da må jeg blive ved med at læse dialog og håbe på en lige så selv klasse lige så god.